Denne øvelse hjælper dig til at finde ro indeni. Nogle gange kan det være svært at finde helt ro, fordi vores mange tanker kan forstyrre os rigtig meget. Sikke en larm de kan lave. Det er meget bedre med én tanke ad gangen. Så kan du bedre lytte til tanken. Og når den tanke flyver væk, er der så dejligt roligt, lige indtil den næste tanke kommer flyvende. Og sådan er det med tanker, for de kommer, og de forsvinder igen hele tiden. Prøv nu selv at mærke efter. Tag en dyb indånding og træk vejret helt ned i bunden af maven. Nu skal du prøve at se på dine tanker som små fugleunger. Og du får brug for hjælp af din lykkefugl, som vil hjælpe dig med at finde roen og passe på alle tankefuglene. Så forestil dig, at du sidder under dit yndlingstræ. Og forestil dig, at du kalder på din lykkefugl. Du må hellere give den et navn. Se, nu kommer den. Din magiske lykkefugl ligger nu fredeligt på dit hoved. Fuglen passer på dig, og den er helt rolig, ligesom du også er helt rolig nu. Læg mærke til den første tanke, du får. Den tanke lægger du ind i et æg, og det æg lægger du ind i en rede oven på dit hoved. Ægget ligger lunt og godt under din magiske lykkefugl. Nu klikker ægget, og inde i ægget er din tankefugl. Hvordan ser din tankefugl ud? Hvad fortæller den? Måske fortæller den dig om nogle af dine oplevelser, du har haft i dag eller i går, eller om noget, der sker i morgen. Og imens, så vokser den og bliver stor. Og vupti, nu er den klar til at flyve fra reden. Farvel, tankefugl. Nu kan din magiske fugl slappe helt af. Og det kan du også. Kommer der en ny tanke? Så skal du bare lave den samme øvelse igen. Prøv at lave øvelsen igen med lukkede øjne. Men luk kun øjnene, hvis du har lyst. Det er sjovt. Og så mærker du måske også bedre, hvordan din magiske fugl og dine tankefugle ser ud. Hvis du synes, det er svært, så hjælper din magiske fugl dig. Tænk på det, som du gerne vil have hjælp til. Læg tanken ind i ægget igen. I reden. Lad ægget klække. Se, hvad det er for en tankefugl, der kommer ud af ægget. Lyt til den. Så vokser den så stor i reden. Og nu er den klar til at flyve videre. Åbn øjnene. Mærk roen indeni. Nu er øvelsen slut.